Jason, jeg tænker, vi har boet i det her hus for alt for lang tid. Nu har vi de her mega seje kræfter og sådan. Det var sjovt lige, ja. Det var det med godt, at du kunne revive mig med den der priest ball der. Jeg ved hvad, jeg vil ud og gå en tur faktisk. Jeg går ud og gå en tur. Okay, kongen. Jeg er her. Bare Jason han kommer også. Han er super skurk. Nej, jeg joker bare. Han er også en superhelt. Han er blevet god. Sidder du nede nu? Okay, det er også fint nok. Tak for mit hemmelige gear og sådan. Tak for det. Men har du nogle jobs? Er der sådan nogle Withers, Wardens, blev angrebet nogle zombie eller noget? Nej. Så I kan bare gå tilbage til jeres kedelige hjem. Kedelige? Okay. Jeg mener dig. Du er ikke godt din kæft. Bodyguard! Okay, Jason, kom, løb. Hvad tror du kan gøre det i greb bodyguard? Nej, Jason, jeg kan smadre dig, fordi jeg har 200 hjerter. Okay. Jeg troede altså kun, du havde 50, idiot. Nej. Jamen, han er sådan en netherite golem i disguise. Okay. Vi skal have nogle penge. Det her hus, det er kedeligt. Vi skal have sådan et superheltehus. Med sådan fælder og det hele, ja. Hvad hvis vi bare sådan miner hele det her? Hvis vi nu bare miner hele vores hus. Ja. Så skal vi jo bygge det om. Hvad hvis vi sælger det? Ja, så sælger vi for en hel masse penge. Ja, og så kan vi sådan købe materials til nyt hus. Jeg tager lige alt det, som vi godt kan bruge. Der vi. Okay, jeg har bare lige puttet alt mit loot der jo. Men det var det med ikke godt, at du trappede mig. Hvorfor? Sådan har de gear, sådan har effekten gået væk. Altså den onde effekt. Ja. Okay, det er godt. Slipper det hele. Det går man stadig nogle gange. Okay. Men der skal jo bare lige løbe. Okay. Jeg tænker, skal vi bygge det derovre på den hen ved øen? Nej, jeg har en idé til. Hvad er en god idé? Vi skal blive rige, og så bygger vi vores egen ø. Ja, så køber vi øen derovre. Ja, nej. For os selv. Ja, nej. Prøv at nej, vi laver vores egen ø. Vi køber så meget jord og sand, altså laver vi vores egen ø eller sådan noget. Eller vores egen lille vi bygger en platform ude på vandet, og så bygger vi så et højt tårn. Hvad fanden? Jake, hvorfor køber vi ikke bare den her village? Village? Men vi kan ikke købe village. Tror du ikke? Nej. Hvor mange penge har vi? Jeg har 0. Jeg har også 0. Så jeg har 0 kroner. Okay, så vi kan heller få noget mad fra det, med mindre vi sådan laver en farm eller sådan noget. Jeg hører det. Tror du, man kan sælge jern? Ja. Der er jo en masse iron golem. Nej, du skal ikke tage dig i hver tænker. Jeg kan godt lide, hvad du tænker. Nej, det er faktisk ikke en særlig god idé. Fordi så begynder alle iron golems at centrere os. Og jeg har hørt, at de har sådan en hemmelig iron golem, der sådan er mega stærk. Sådan stærkere end den her derinde. Med 500 hjerter i stedet for. Fuck, man, ikke slå mig. Ikke slå mig, okay? Nu ved jeg, at du kommer til at prøve at slå mig. Lad være, Jason. Okay. Kød! Nej, det er kødaftale. Tag den der. Jeg har ikke noget kød. Men det der, det er kød. Okay. Det Tak. er peasbøffen. Okay, prøv at vente. Hvis vi så skal lave et hus, det kommer til at tage mange imod os. Jason? Nej. Skynd dig, træk den. Jason, væk! Nej, også huset. Løb. Der er ikke nogen, der vil gå på start og se os. Nej. Jeg tror, kongen er lidt sur. Hey, stop det, mand! Det var ikke godt. Okay, Jason, ved du hvad? Jeg har lavet en meget god valgmulighed. Okay, jeg har en hel masse jord heroppe. Vi løber ud af villagen. Ja, meget god idé. Nej. Vi løber. Vi sælger alting, som vi har her ved. Vi sætter hele huset op til salg. Ja. Okay, og så bygger vi vores egen lille dirt hut, eller sådan. Ja, kom, vi går. Nej, du kan ikke ødelægge det. Så har vi lige mistet sådan 20 emeralds bare for det. Okay, kom, hen på øen. Shit, I ring all them! I væk! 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 Shit, I
Hvorhen? Easy peasy. Den burde komme tilbage. Yeah. Okay, kom. Så vi sætter bare lige hele huset op til salg. Nu er det op til salg. Nice. Trækker lige hurtigt den der. Hvad har du til salg for? Sådan 3 stacks. Pas på. Det er sådan, vi er superheldige. Vi burde ikke... Bare gå. Jeg tror godt, jeg ved, hvorfor vi bliver attacket. Måske fordi kongen har sendt alt muligt imod os. Det kunne det vil godt være. Okay, ved du hvad? Den her Trident, den one-shot og rammer alting. Skal vi ikke bare lige Jeg har jo bygge... ikke nogen pickaxe. Vi bygger de der dirt hut her ved. Ja. Ja, det er en meget god idé. Sådan der, kom. Nu skal vi bare se, om der er nogen, der gerne vil købe huset. Ja. Okay, skal vi bare gå ind og sove? Ja, Tag det ind og sove. Okay. Okay. Godmorgen. Godmorgen, Jake. Prøv at se den der. Ja, crafting table, det er egentlig meget godt. Altså, jeg har bare lige stået og mine det der med hånden. Okay, det er sådan lidt embarrassing, at vi er super heldige, at vi bor i dirt hut. Men vi har ikke fået bygget vores hus endnu. Og med, ja. Jake, jeg har noget til dig. Ja, Hvor er du? jeg er lige her. Det fik jeg revival på. Nå, ja, jeg har også den her. Så har vi hakker. Jeg har allerede en. Nå. Heks. Jeg tror ikke, vi skal gå tilbage. Holy shit! Det der, det var... Og det der... Den har fået lidt af en trade på sig. Vi skal fandme gøre ind, Jake. Vi burde nok få noget healing. Hvorfor har vi ikke fået healing med vores superkræfter? Eller supergear, eller hvad det er, man vil kalde det. Jake, ved du hvad jeg tænker, vi skal? Ved du hvad? Jeg tror også, du tænker det sådan som mig. Far med en masse iron. Nej, vi får den hemmelige Iron Golem efter os. Ikke Det er en fordi, god jeg idé. tænker, hvis det er nu, vi kan lave Iron Golems. Nogen, der er cursed. En cursed Iron Golems. Ja, så nogen med kæmpe røve og alt muligt. Vel hvad? Men hvad hvis det bare sådan en dræber en hel masse gris? Det er jo ulovligt her ved. Det er ulovligt hen i byen, men det er ikke ulovligt her. Så kan vi bare sælge alt Er det kød. ulovligt her i byen? Ja, det er ulovligt at dræbe sådan dyr. Altså, det tager vi. Det snakker vi ikke om. Det var jo ikke ulovligt sidste episode, men det har blevet ulovligt efter vi har dræbt alt for mange dyr. Ja, det kan jeg også godt forstå. Måske burde vi ikke gå rundt og dræbt alle de dyr, som vi har set. Så er det på den positive måde. Hvad fik vi ud af det? Ikke en skid, kun at der blev sat noget til. Det skulle jeg dæmme også til at sige. Ikke en skid. Vi har ikke fået noget som helst ud af det. Jeg går med, hvis du bare træber alle forerne, så er det bare sådan, og sådan alle krisene, og sådan noget pis. Jeg giver dig lige op med kød og sådan. Jeg kan lige lave mit ordentlige værelse. Så bare lige sælge alt det her, så kan vi nok få nogle imod os. Alt det her, bare lige gå ind og sælge det ind i byen. Snart. Jeg skal lige få min ud. Hvad hvis jeg eksploderer krisene? Men Jack, hvis du nu eksploderer et hul. Nå ja, kom, ud med dig. Når jeg graver lige her, og så er der lige en vej her. Du sagde, jeg skulle eksplodere et hul. Det her, det er jo faktisk meget fint. Så Nej, det bliver mit hus. Bro, vi kommer ud på den anden side af... Det er jo også bare en ny måde at blive lignende. Ja. Jeg laver de der cooked potatoes, fordi de er meget bedre. Jeg er faktisk... Okay, jeg spiser bare kød. Ja, men bro... Oh my god. Okay, men det er egentlig meget lækkert. Så går jeg bare rundt og træber lige og fucking får. Jeg laver mit egen.
business værelse. Jason! Hvor? Det er crafting table i gulvet. Ja, okay. Okay, hvis jeg bare tager en hel masse for og sådan, så bare gå hen i byen og så bare sælger det, så gør du det. Det er egentlig meget nice at så bo på en ø. Ding! Jason! Hvor? Der er nogen, der gerne vil købe vores hus. Nej, de har allerede købt det. Okay. Prøv at vente. Vi skal bare vente så. Bare vent. Vi venter bare. Så burde der komme op en hel masse emos lige der. Okay. Jason! Vores 3 stærkste emo blocks er kommet. Yes, man. Okay, prøv at vente. Jeg står og miner et hemmeligt rum. Jeg er pisse ligeglad. Okay. Snart ikke hemmeligt, fordi jeg lige har stået og sagt det. Jason, ikke min mere, okay? Vi skal ikke ødelægge hele bjerget. Det her, det er godt nok hus. Du holder din kæft, jeg fucking griber. Sådan der. Oh fucking shit! Oh fuck! Vi behøver ikke at gøre det her. No! Ligner dig. Okay, ved du hvad, Jason? Vent, ligner den der mig. Jeg har fået det. Har du fundet min bror? Har du fundet dig selv? Ej, en ko! Jeg har fundet din bror. Oh my god! Okay, Jeg har fundet din bror. vi snakker ikke lige om, hvad der skete. Men tror du 3 stacks af emos er nok til så at bygge huset? Vi kan få en til. Eller ved du hvad, vi bor her for nu. Er det okay? Vi bor her for nu. Prøv at vente. Skal vi lige gå ind og se, hvad min turister vil have gjort? Det er vi måske... Og Jake, hvis vi også sælger dig jo. Det er vel hvad? Det vil være nice, og vi kan også få sådan 2 kroner for det. 2 kroner! Ah, måske kun en halv. Nej, wait, hvad? Jamen, så slipper jeg bare væk, og så kommer jeg tilbage. Er det ikke en god idé? Og så sælger vi mig igen, og så... Prøv lige at vente. Nej, ved du hvad? Men vi skal ikke engang sælge mig. Nej. Okay, ved du hvad? Det kan få... Ej, nej, det er mit kæledyr. Det er din fætter og kusiner, du lige Hvad? Det er din fætter og kusiner. Jo, okay. Så dræber din fætter og kusiner. Prøv at se, der er din... Der er din... det er også din fætter. Det er også din fætter, Jake. Ham må du ikke dræbe, det er ham, det er min sidste. Nej! Nej. Godt, i dækning. Jeg vil tage på dig. Oh my god. Yeah, jeg fik ham. Okay. Jeg har ikke mere finde, så jeg går bare lige hen og finder mere. Fucking shit. Jeg misset. Fuck den fede gris. Okay, fuck dig. Okay. Jeg går lige hen til byen, og så sælger jeg min fucking kød. Din søster. Okay, fuck dig. Det er også din søster, så. Oh my god. Der er så idiotisk, der er det heller ikke. Okay, holy shit. Og snart dør min søster. Jeg var ked af det. Det var også irriterende at møde Jakes søster. Okay, fuck dig. Det så mega klam ud. What the fuck? Hey, hvad fanden? Hey, er det dig? Du ved, dig der lige der. Ja, men altså hvad? Ja, hvad er der? Du kan blive endnu stærkere. Du ved, du er en superhelt. Okay, jeg er fucking ligeglad. Jamen, jeg ved hvad? Nå nej, jeg skal ikke bruge sådan en turistnævn. Fucking dø. En idiot. Altså Jake, du er ikke god til at snakke, men du er god til at sige bandeord.
Det ved jeg godt. Ja, okay. Hey, er der nogen, der gerne vil købe mit kød? Hvor meget har du? Nej, Jake, jeg har ikke noget. Jo, kongen her. Tag det hele. Jake! Jeg sælger det. Jeg har ikke noget kød. Nej, jeg har lige sælget det hele til kongen. Han har brug for det til hans borgere. Okay, jeg går hjem igen. Okay, vi har hjem nu. Okay, Wow. Skal jeg tage dig af, hvad? okay, sådan der. Kom, vi skal sove. Vi skal sove. Nej, Jake. Jeg sover her ved. Ja. Okay, godmorgen. Jake, hvorfor har du sprængt i stedet i luften? Jeg er lige vågnet, og så vågner jeg til at du lige har sprunget i stedet i luften. Okay, men bro, du skal lige høre her. Der var en, der sagde til mig, at vi kunne blive endnu stærkere. Hold kæft. Nej, bro, hvad er dit problem? Jamen, Men er det et problem med, at du stjæler alt min mad nu? vi kan få flere effekter af det hele. min Okay, yndlings-t-shirt. nej, vi skal have et okay, what the fuck? Det er min yndlings-t-shirt, det her. Ti stille. Okay, vi skal få bygget et hus. Det der hus, som vi... Okay, det er også fair. Det hus, som vi har lige nu, er lame. Okay? Så ved du hvad? Vi kan bare lige hurtigt... Vi skal... Hvor meget har vi? 3 stacks emerald. Jeg sagde, jeg vil have, at du skal komme med mindst 20 millioner. Okay, fuck dig. Okay, hvor skal vi bygge det? Bare sådan her ved byen? Bare sådan lige... Okay, ja, det er det meget eksploderet. Men skal vi ikke få nogle ressourcer til det? 10 stille. Selv. Nej, vi skal finde et godt sådan fladt sted, vi gerne vil have det. Lige her. Hvad fanden? Lige her, Hvad? Så kan vi lave en stige op til et kæmpe superheltbase. Okay, jeg tænker lige her. Det er grimt og ulækkert, og det er klamt. Og så er der en sø, som sorerne de bader i. Nej, så skal du i. Okay. Okay, så tropper vi det bare der, og så skal vi bare lige hurtigt vente, okay? Okay, jeg tror det er bygget nu. Kom. Oh my god. Det er crazy. Okay, prøv at vente. Kom, vi går op. Hvor kan I bygge det her? Okay, ved du hvad, jeg gider ikke rigtig at lyve til dem folk, der sådan ser, eller ham, eller hende, eller det der ser. Vi har bygget det her selv, men ind i kreativ, men... det er færre. Tror jeg. Prøv at se! Så ja. Det er mega sejt, så har vi vores legetøj her. Kan du bare hoppe ud over? Ja, nej, ikke godt det. Jacob mister halvanden hjerne. Fuck, jeg er inde i kreativ. Ja, din lille... Bro, jeg var inde i kreativ. Okay. Så ja, jeg tror... You sucks to Minecraft. Det er egentlig meget godt for nu. Så... Ja, Jake, prøv at se den her. Mm? Den her ligger min super t-shirt i. Jeg kommer ikke engang til at gå derop. Ja, okay, nice. Og du også se? Men Jason? En super t-shirt. Jason, luk røv. Der var en, der sagde, at vi kunne blive stærkere. Jeg ved ikke lige, hvordan. Men vi skal nok finde på et eller andet. Vi skal level op eller et eller andet, tror jeg. Jeg tror ikke helt, jeg er det. Jeg tror, vi skal level op, før vi kan blive sådan stærkere eller sådan. Oh my god. Jeg tror da egentlig, man kan røve noget. Vi er superhelte, ikke supervidens. God idé, kom. Ved hvad? Jeg har en idé. Jeg hader den fucking kong. Du har en mace. Ja. Okay, ved du hvad? Kom. Vi skal ind, og vi røver kongen. For jeg er kraftedeme ved at være træt af ham, faktisk. Nu har vi vores hus. Jake, vi skal over og blive stærkere, og så skal vi bage ham der en crazy gold, som ham der kongen der snakker om. Jake, det er fandme vores gamle hus! Ja, men gæt hvad, jeg er pisse ligeglad. Ved du hvad, jeg vil være træt af den her konge. Gider ikke at give os noget job. Gider ikke at gøre noget som helst. Gider ikke at betale os. Bro, vi er 3 bror. Alle de her fucking golems. En dø. Jason. En dø. Ved du, de kan suppe en røv, mand. Nu synes jeg, at det er også det, vi snakker for i. Ved du hvad? Kongen! Du er død! Nej! Yeah! Jeg tror ikke, jeg fik kongen. Det skal være forsigtig.
Jeg taber alle sammen! I kan alle sammen bare dø! Jeg fik kongen! Fik du ham? Jeg har taget ham! Fuck, vi er rimelig peaceful. Jake, jeg har lige dræbt ham. Nej, Jake, du smadrede ham, ikke også? Og jeg har taget ham. Så jeg har dræbt ham. Hvor frick har han et lager? Jeg ved, Nå ja, hans hemmelige lager! Han har et hemmeligt lager. Kom. hvor det ligger, det ved jeg da fandme ikke. Lige hernede. Kom. Vi skal ned. Vi tager alle de her emos. Der kommer til at være så mange emos hernede. Bare begynder min! Jeg har ikke noget at knive med. Okay, sådan der. Yes! Godt. Ha! Okay, ved du hvad? Vi eksploderer bare det hele. Ja, det er sådan. Vi eksploderer den. Så Jake, bare eksploderer. Det er sådan. Er du sikker? Ja. Det dør du ikke. Det gør den ikke så meget skade. Hvad er det, du har 4 hjerner? Okay, det er egentlig ret meget. Ved du, jeg vil faktisk gerne have noget med. Du stjæler alle. Hvor er du min kæft? Åh. Kom. Hehehe. Yes, come on. Er den her uendelig? Jeg lavede den sådan 40 bloks lang eller sådan noget. Det er sådan, jeg går tilbage. Jeg er fuldstændig enig. Ja, og så bliver du bare dernede. Alle! Det er en dumme Iron Golems. Nu vil jeg ikke kraftedeme dø. Jeg har en lang stav, der skal op i jeres røv. Okay, det er sådan lidt. Nu slapper du af. Hej alle mennesker. Vi har aldrig gjort noget. Du kigger lidt knap på mig. Vi har aldrig gjort noget. Altså, jeg ved ikke helt, jeg sad lige med yndlings t-shirt på. Hvor hvad, det er jævligt rundt. Okay, prøv at vente. Den her Iron Golem gider seriøst ikke engang dø. Hallo? Sådan der. Oh my god, der er en Phantom. Hey! Der er en Phantoms. Kristen! God dang, jeg missede. Får jeg ikke den tilbage? Og Jake. Oh my god, hvad var det der? Jake får lidt komme. Nej! Jeg eksploderer alting! Jeg ved, hvem der kommer ud med os. Jake, du kan se ham her. Nej! Jake, prøv lige at se. Jeg ved, hvem der kommer med os. Kom. Jeg ved, hvem skal fucking dø. Så går du væk. Oh my god, jeg lægger. Jeg er på 4 fucking hjerter. Nej, jeg hjælper. Pas på! Okay, vi er lorte. Vi er absolut lige lorte det her. Jeg løber lige hurtigt. Jeg skal hele. Yes! Ved du hvad? Jeg har det fint nok med det her. Fucking dø, mand. Jake. Der er én ting mere, vi lige skal. Hvad er det? Det skal vi lige snakke om. Det gør Din mor? Okay. Ja, vi går lige herind i det her, det gamle hus. Det gamle hus? Hvorfor fanden skal vi ind i det gamle hus? Det er fordi, vi har en, vi også lige skal tage os af. Hvem er det? K-O-N-G. Gud. Kongen. Kongen. Jeg har kongen i min indertop i. Kom. Ja, Jake, vi kan gøre det her ude i regnen. Er du klar? Kom tilbage! Ja. Men hvad? Bare brænder. Er du sikker på, at du er okay? Teaser, tilbage.
Jake, jeg tror, jeg... Hallo? Hvad fanden er det, der sker? Jake, vi skal smadre ham såren her, så kan det er han ikke. Jake, det er fordi, han dropper såren der, men hvis det er, jeg bare smadrer ham i hånden. Ja, det er fint. Bare træb ham. Han dropper stadigvæk! What the fuck? Okay, han er død nu. Wow. Vi putter ham bare i Jake. Vi er så lort til det her, bare. Fucking... Det er fedt. Oh my god, man. Okay, det var meningen, at vi skulle være seriøse. Hvad fanden laver du hen? Okay, sådan der. Det var meningen, at vi skulle være seriøse i den her video. Ja, det er bare sådan, at vi overhovedet ikke vi griner det hele. Men jeg kan godt lide vores hus. Jeg elsker vores hus. Nok fordi jeg byggede det selv, men... Kan du dufte, Jake? Ja, Det suser. Det kommer. Jeg vil lort til mit lande under bordet. Bare ikke kig der under bordet, okay? Ikke kig den under, okay? Okay, det er meget godt. Du kan godt se, hvad jeg mener. Det er dårligt. Fuck, hvor det stinker. Men ja, det er det for den her video. Please like, subscribe, comment og alt det der dumt stuff. Bare subscribe, du har ikke brug for at gøre noget andet. Ja, det var det. Jake, vi skal også sige til os af kongen, du. Peace.